Hvad så, glade og små drenge og piger på GamingNation.dk, og velkommen til en lidt anderledes spil, som vi skal prøve i dag. Unreal Tournament 3. Mange af jer kender det måske, andre kender det måske ikke, men det her, det er stort set en kæmpe stor favorit for mig, fordi at jeg spillede det første Unreal Tournament på PC som barn rigtig meget, og jeg spillede 3'eren her rigtig meget også. Så det her, det er simpelthen lidt min yndlingsspil, men jeg har ikke spillet det i rigtig mange år efterhånden, faktisk. Så det der betyder, at jeg får prøvet det igen, og får tænkt, måske jeg kunne prøve at optage noget. Jeg starter med at spille en almindelig instant action, og hvis I vil se mere, så vil jeg da gerne prøve at optage mere. Og måske endda prøve kampagnen. Eller hvis nogen af jer spiller multiplayer, så kan vi da også prøve det, hvis der er nogen, der faktisk spiller det her. Fordi det er både kendt, men så ikke alligevel, men ja. Jeg skal bare gå ind og prøve. Det må så blive instant match, og jeg kan godt lide det her virkede noget, så det prøver vi jo selvfølgelig. Jeg har spillet 2 kampe nu her, bare for at prøve at komme ind på det igen. Så jeg synes, vi skal prøve den her. Jeg kan altid godt kunne lide den her. Den var pæn. Og vi sætter den bare til 10 minutter. 3, det er i orden, ja. Yes, det er bare i orden. Vi skal bare i gang så. Så ja, det var nok et af de første first person shooter spil jeg nogensinde prøvede og spillede rigtig meget, altså. Det allerførste FPS spil jeg prøvede, det var Quake på PC. Og så har jeg spillet altså 1'eren til PC. Det var rigtig sjovt. Nå, vi skal vel bare i gang. Og jeg skal skrue ned, fordi at lyden på den her, den er ualmindelig alt for meget høj. Jamen altså, hvis I også kender til det her, så må I jo endelig lade mig vide, for altså, det er altid rart at se folk, som også har fået det her før. Jeg har allerede nogle våben, fedt nok. Og det er selvfølgelig bare mod bots, altså. Jeg har ikke rigtig brugt det online før. Fordi jeg har aldrig været så meget til online-spil. Jeg fik flade med det samme. Fuck af jer med jer. At FPS-spil, så er det her ualmindelig nemt, er jeg nødt til at sige, men altså, det er altid nyt der. Jeg har altid nyt det her science fiction, overnaturlige rum-pis her. Det har bare altid været lige mig. Og helt ærligt, jeg har et hoverboard, altså, hvor fedt er det ikke lige? Og se alle de fede ting, som de også sejler med, altså. Det er jo bare pisse fedt, altså. Altså, hvis man... Altså, jeg så elsker det jo selvfølgelig helt vildt meget. Åh. Fuck, man. Fucking edderkop! Åh. Okay. Så skal vi bare dem tilbage igen. Altså, det er stadig tabt. Okay. Se, om vi stadig kan nå at samle op. Det er lige der, ja. Sådan. Godt. Sådan, Chester. Eller hvad du hedder. Hvor er han er der, okay. Han skal bare beskyttes. Hvad fuck er det her? Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg tager det. Nå ja, den er pissefed, den her. Det er ligesom en motorcykel eller sådan noget. Så fik vi 1 point. Jeg skal også sige, hvis det er, at det larmer eller sådan noget, så er det bare Steffen, der ser på hyldepeje. Men han kan ikke høre mig lige nu, tror jeg. Han sidder og drikker så stiv bale lige nu. Det er lige meget. Fuck off! Where are you? Fuck off! Ha! Han ødelagde sig selv. Kæmpe idiot. 14. Jeg må sige, jeg er rigtig god til at styre den, altså. Vil I ikke være enig med mig? Læg dig ned og dø. Læg dig ned og dø. Læg dig nu ned og dø. Så ja, det er ikke ligesom Call of Duty eller noget det her, men jeg altså synes, det var skideskægt, selvom jeg ikke har spillet det i mange år. Det giver ikke ret meget mening, men altså, det giver mening for mig. Jeg har savnet at spille det her. Jeg har været lidt til at spille det nu. Hey, jeg kan flyve! Jeg kan flyve! Hvordan kom en op til det blå fag? Fuck, man! Du bliver angrebet. Jeg er stor stille, hallo. Jeg styrer bare din pige eller sådan noget. Der døde jeg så. Ja, okay. Det var bare, man kommer afsted igen. Jeg har været en æderkop. Fuck, hvor fedt.
Haters gonna hate. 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 Ja, jeg kopierer ikke folk, altså det må jeg jo ikke tro. Hvad fuck er det? Well, jeg kan blive til lille bold! Ej, hvor er det fedt! Hvor har jeg savnet det her? Jeg har glemt alt om det her. Wow, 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 wow. Fuck, hvor er det fedt. Bang! Ej, hvor jeg fucking elsker det her. Wee! Boing! Der er en fin lille bold! Fuck, selve spillet altså. Jeg er en bold! Jeg er en bold for helvede. Hvem ville ikke ønske, at de var en bold? Jeg fik ham. Kan jeg kravle op ad væg og sådan noget? Hvad fuck? Jeg er godt nok en dårlig æderkop, må jeg selv sige. Sådan, foran 2-0. Det skulle gerne gå godt, det her. Jeg er en Beyblade! Fuck ja! Hvis jeg ser, om jeg kun skal styrke den her. Næh, kom nu. Prøv at se mig ind i den der. Man kan godt blive rundtosset, men altså, det er fedt nok. Jeg er en Beyblade! Fuck ja! Yeah. Hvordan er det, jeg kommer derop? Jeg må sgu den vej. Jeg tror ikke, jeg kommer op med den her. Wow, fuck! En usynlig ting! Jeg er en Beyblade! Fuck ja! Yeah. Jeg er en bold! Fuck ja! Yeah. Du troede kraftedet med lige, at jeg var en bold? Nej, jeg er en Beyblade! Den, jeg tror, PewDiePie ejer den sætning, men ja, den er fed. Den er fed. Fuck, de her er vores flag. 5 minutter tilbage. Det er nok kun klar. Det er lige meget. Au, de ødelagde min bold! Så tager jeg bare den her. Ja, kom så, flyv op. Sådan. Se om jeg kan komme den her vej, og så snup flaget den vej. Man kan ikke snup flag med de her virkels, nej. Så er jeg nødt til at stige ud og løbe med dem. Bang. Så. Good day! Good day, good day, good day. Jeg har inviteret lige mig selv, jeg håber det er okay. Okay, ud. Hallo! Den var jeg ved at tage! Dum idiot! Jeg kommer til at skyde en teammate. Nej, hvad er det, jeg laver? Jeg blev skudt af sådan en ting der. Ja, en Spider-Man. Det var sådan en, jeg lige havde lige før. Den der bold der. Jeg skal bare afsted igen. Altså, enten så skal tiden løbe ud. Jeg satte den til 10 minutter. Eller også skal vi op på, hvad det hedder, 3-0. Hvor er jeg på vej hen? Jeg skal den her vej. Enemy Viper. Midfield low. Det er min, den her. Så spørger nogle spørgsmål, bare hvor jeg kan komme op henne. Det kan jeg her. Kom nu. Øj! Den kan flyve højt, den her, faktisk. Ej, nu tog de mit blå flag igen. Jeg vil tage blå flag. Så må jeg bare beskytte ham eller sådan noget. Double kill. Multi kill. Okay, hvor er det henne? Hvor fuck er det henne? Det er den der. Hvor fuck, der er en der. Beskyt min teammate. Hvis jeg kan komme derop. Kom nu, op til dasse. Op til dasse. Kom nu, nej, røg ned igen. Helt ærligt. Vent, hvor er det blå fag henne? Ja, det er den her vej. Lad ham være! Nej. Jeg må derop, på en eller anden måde. Hvordan kommer jeg derop? Fuck, nu er det ikke kommet tilbage. Så kan jeg vist komme ind og snuppe det. Ej, se, det er jelly! Jeg er en jelly, fuck ja! I er totalt jelly alle sammen, fordi jeg er en jelly. Okay. 2 minutter, vi kan godt nå det. Jeg vil bare gerne have en score med en flag. Jeg har jeres flag! Fuck ja!
Så jeg har nok fattet, at det her det er en blanding af Capture the Flag og bare almindelig rum-alien-teknologi-ting. Fuck, de kommer alle sammen den her vej. Ah, headshot. Fuck ja. Hjælp mig! Reaper, gå der frem i stedet for at lade mig dø på den her måde! Ah! Au! Okay. Okay, jeg går her. Wow, okay, der var en elevator der. Gå ned igen, tak. Run, bitch! Ja, hvis ikke I har hørt allerede, så styrer jeg en pigefigur der. Altså, se der. Man kan ikke tage fejl af den der røv der. Så er det bare herop. Og vi vandt! Fuck yeah! Fucking awesome der. Men nok, det var egentlig også bare det. Altså, det var en hurtig match det her, altså bare for at hurtigere komme ind på det, at ja, hvis I vil se mere, så må I jo sige til. 48 point, det var da fint nok, altså. Men ja. Det vækkede gode minder det her, og altså, hvis I vil se mere, så må I jo endelig sige til, for det var skide hyggeligt det her, selvom det nok blev en muligvis lidt kort video, men ja, selvfølgelig. Tak fordi I så med.